Vi skal lave en squat her, som har lidt ekstra fokus på ballerne, på inderlårene. Det gør vi ved at sammensætte den af 2 bevægelser. Så du laver først den helt almindelige squat, og så skal du have et ben ud bag ved det andet, og neje. Tilbage igen, squat, ben bag ved det andet, og neje. Squat, neje, squat, neje. Det er vigtigt, at det ben, der går ud bag til, ikke går langt bagud, ligesom det, der hedder en lunge, men du tænker, at det skal meget med ud til siden, og jo længere du kan komme ned her, jo mere kan du mærke, der hænger du simpelthen ude på ballemusklen her, og det er den, der hjælper med at skubbe dig op, og tilbage til den centrerede squat, og ud i neje. Squat, neje, squat, neje, squat, neje, og jeg vil lave 10 gentagelser, holde en lille pause, og lave 10 gentagelser mere. God fornøjelse.